Joe! Skam dig. Min bror Miles døde i krigen for 7 år siden. Død? Du må da spøje. Jeg lever og ånder. Du kan ikke se igen mig, vel? Jeg er ikke noget spøgelse. Jeg hører ikke hjemme her. Troede du? Jeg ville tro på den historie. Men jeg er et behersket mand. Slet ikke bløde hjerter. Tværtimod. Sæt dem i fængsel. Vent. Der er i hvert fald en, der kan fortælle, hvem jeg er. Send bud efter hende. Hent hende. Man sendte bud efter Edith, Miles forlovede. Edith. Edith. Sig nu ordentligt efter. Er denne mand min bror Miles henter? Nej, jeg har aldrig set ham før. Men Edith! Den dame er min kone, og nu har jeg virkelig fået nok af denne forestilling her. Din kone, er du gift med Edith? Ja, det er jeg. Det her skal du få betalt, Joe. Jeg, den rigtige arving til Hendon Hall, vil få dit hoved hugget af. Væk med ham, før ham væk. Det er en huslig skurk. Er du okay? Ja, bare rolig, knægt. Det er min mark, og det er min evige sandhed. Jeg tror på dig. Det er mange her i verden, der selvom de taler sand, aldrig bliver stolt på. Tror du på mig nu? Du mener, at du er kong Edward? Ja. Ja, det gør jeg faktisk. Men hvorfor leder de ikke efter dig? Alle i slottet tror jo, at tiggeren Tom er mig. Men er han virkelig sådan en fæl fyr? Han prøver da i hvert fald at ordne det for de fattige. Men hvis han var ærlig, ville han da nemt kunne finde mig. Han er jo konge, men han er lumsk filur, og han bryder sig ikke om at lede efter mig. Og når jeg kommer tilbage til slottet, vil jeg få ham halshugget. Til kroningen, det ville gøre Tom til konge, var der nu kun 3 dage tilbage. Tom ville ingenting hellere, end at Edward skulle vende tilbage før da. Han bestemte sig til at sætte et billede af prinsen ud i alle aviser i landet, for at prøve på at finde ham. Skal det sendes til alle aviser i landet, siger de, deres majestæt. Hans majestæt leder efter en dreng, som han siger er den rigtige konge. Hvis jeg lader sådan noget blive kendt i hele landet, vil alle tro, at kongen er syg i hovedet. Gud, hvor er det trætten at stå hele tiden, når han er vågen. Men han bliver så fornærmet, hvis jeg sætter mig ned. Hvem er du? Det er lang tid siden, vi så hinanden her. Denne mand havde været på Hendon Hall længe før Miles drog ud i krigen. Miles havde engang hjulpet ham, og manden fortalte om alt, hvad der var sket, mens Miles var væk. Da Joe var vendt tilbage fra krigen, havde han forlangt, at Miles skulle erklæres for død, og der ville deres far have, at Joe gifte sig med Edith. Ja, frøken Edith fortsatte i hvert fald at vente på dem. 1 måned, 2 måneder, 3 måneder, og hun græd hele tiden. Til sidst opgav hun og gifte sig med Joe. Det var det, jeg troede. Hun ville det egentlig ikke. Der kommer nogen. Gem dig. Edith. Du kom, Edith, du kom. Jeg er kommet for at advare dem, min herre. Det ligner virkelig den mand, min mand frygter. Det ligner for øvrigt manden, jeg elsker. Jamen, det er jo mig, Edith. Miles. Passer ikke. Miles Hendon er død. Han er død. Hold nu op, for Guds skyld. Hør nu på mig. Min mand er meget ubarmhjertig. Hvis de bliver ved med at sige, at de er Miles Hendon, vil de aldrig komme levende herfra. Hvad? Mener du, han vil dræbe mig? Hvis de i stedet siger, at de er en almindelig påtrængende, så slipper de for det hele med en ubehagelig rettergang. Miles! Jeg mener, min herre, vær rar, gør som jeg siger. Edith. Vær sød og sørg for, at de ikke bliver dræbt. Edith. Edith. Den næste morgen blev Miles rettergang afholdt. Hør nu efter alle sammen. Hvis der er nogen her, der kender den mand som min bror Miles, vær så venlig at række en hånd i vejret.
Der var mange af byboerne, der kendte Miles, men de vidste alle sammen, hvor frygtelig Joe var, så der var ingen, der turde sige noget. Hør du, vagabond. Er du min bror, Miles Hendon? Svar mig. Jeg vil have sandheden at vide. Svar mig nu! Så svar dog. Siger du ikke, Miles? Nej, jeg er ikke Miles. Jeg tager det hele tilbage. Din dummer! Jeg beder om forladelse. Jeg er kun en fremmed. Miles! Miles! Pisk ham! Og få ham så jaget væk fra mine marker. Au! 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 Her! Hold du bedrager! Der får du! Så! Hold op! Nu skrig! Nu skal du bare se her! Så slå ham så! Ja! Kom! Gå! Stop! Hold op, siger jeg! I skulle skamme jer! Den er mand under min beskyttelse! Jeg kan ikke tolerere, at de gør sådan! Her du, knægt. Tror du slipper fra pisken, kun fordi du er en bitte unge? Pisk ham også! Stop. Vent. Den her dreng, han er lidt skør i hovedet. I må undskylde ham. Jeg beder jer, ædle herre. Okay, lad ham gå. Hvad vil du sige til også for knægtens pryl? Vil du kunne lide det? Hvis det er, hvad de ønsker, min herre. Miles! Det var bare roligt, knægt. Fortsat giv ham 50 slag til. Au! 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 Nu stod folk og så fortvivlet på, da Miles blev pisket. Det blev aften, og Miles lå på torvet, prylet og pisket. Miles! Miles! Edith! Hvor modig du var, som udstod alt. Her, smør dig ind med denne olie. Tak skal du have, Edith. Er du okay, knægt? Jo, undskyld. Det er ikke noget at bryde sig om. Hvordan vil jeg nogensinde kunne takke dig for alt, hvad du har gjort for mig? Jeg er Edward, Englands konge, vil adle dig. Rejs dig, Sir Miles Hendon. Nej, det er ikke nødvendigt. Men jeg ville være taknemmelig, hvis jeg fik tilladelse til at sidde ned. For jeg er alt for træt til at stå op. Selvfølgelig. Et privilegium kun for dig. Jeg giver dig tilladelse til at sidde ned i min nærværelse. Tak. Hvad laver Joe nu? Han er taget til London. Det siges, at kong Edward skal krones i morgen. Kroningen. Miles, jeg må tage tilbage til London. Hvad? Jeg tager afsted med det samme. Vent! Vent! Og så løb prins Edward afsted. Han måtte ikke komme for sent til kroningen.